Har du nogen gang set Manchester City vinde, dominere og gå til finale, uden at Erling Haaland starter kampen, for det er akkurat det, som har sket nu, og det er derfor dette øjeblikket er så interessant, ikke bare for City-fans, men for alle, som følger Haaland. Manchester City er klar for finalen i Carabao Cup. Resultatet var tydeligt, præstationen var kontrolleret, men samtalen efter kampen handlede ikke om scoringen, ikke om taktikken, ikke engang om modstanderen. Den handlede om én ting: Haaland på bænken. Lad os være ærlige. Når verdens farligste spids ikke starter en semifinale, der betyder det noget. Spørgsmålet er bare hvad? Er det hvile? Er det taktisk smart? Eller er Guardiola i færd med at ændre måden City spiller på? Pep Guardiola har aldrig været red for at gå mod strømmen. Han tænker ikke som alle andre. Han planlægger altid flere træk frem. For ham handler fodbold om balance, om kontrol, om timing. Og akkurat nå tester han grænsene for laget sit. Manchester City har vist, at de kan vinde uden at være helt afhængige af Haaland. Målene kommer fra flere spillere. Bevægelserne er mere uforudsigbare. På papiret ser det perfekt ud. Men fodbold spilles ikke bare på papir, for når Haaland er på banen, forandrer hele kampen se. Forsvaret falder dybere, bakkene tør ikke gå frem, midtstopperne mister roen. Selv når han ikke scorer, er han altid en trussel. Alligevel har han haft en periode med færre mål end normalt. Ikke dårligt, bare ikke Haaland-niveau. Og kanskje er det akkurat derfor Guardiola roterer nå. For dette handler ikke om form alene. Det handler om sæsonen som helhed. Finaler, Champions League, Premier League, alt skal afgøres. Guardiola vil have et lag, som er klart, fysisk, mentalt, taktisk, og nogle gange betyder det at beskytte sin vigtigste spiller, selv om det skaber spørgsmål. Men her er det store dilemmaet. Kan du virkelig sætte Haaland på bænken, når det gælder som mest? For i de største kampene er det ofte én spiller, som afgør, og for Manchester City er det næsten altid Haaland. Samtidig vokser rygtene rundt klubben. Snak om fremtiden, snak om Guardiola, snak om hvem som kan tage over en dag. Alt dette skaber støj, og Haaland er midt i det. Han er fortsat ung, han er fortsat sulten, og han vil vinde alt. Spørgsmålet er ikke, om han er vigtig. Spørgsmålet er, hvordan bruger Manchester City ham på den smarteste måde? Skal han starte hver eneste kamp, eller er dette roteringen, som gør ham endnu farligere, når det virkelig gælder? Finalen nærmer sig, presset øger, og alle øjne er rettet mod én mand, ikke bare for målene, men for valgene rundt ham. Så nu vil jeg høre fra dig. Bør Haaland altid starte de største kampene, eller har Guardiola ret i at tænke langsigtigt? Er Manchester City bedre med total afhængighed af Haaland, eller med et lag, som kan vinde også uden ham? Skriv din mening i kommentarfeltet. Jeg læser alt. Og hvis du vil have flere opdateringer om Manchester City, Haaland og det, som sker bag kulisserne, lik videoen, abonner på kanalen og bliv med videre, for dette er bare begyndelsen.